Jeg går i stramme underbukser. Så træt af, det skal gøre sig nat. Vi vil have en pose ind i vores tøj. Bollerne skal ligge i en pose af fløjl. Vi vil rigtig gerne tage bollen frem og betale for en pose, der er super stram. Jeg går i stramme underbukser.